Vi siger velkommen til et nyt afsnit i denne udsendelse række omkring frihed fra den og det onde. Og i dette afsnit skal vi tale om ugudelige sjælebindinger. Altså bånd mellem mennesker, som i virkeligheden er onde, og som kan give adgang for de underånder på forskellige måder. Men inden vi går i gang med det, så vil vi lige bede en kort bøn. Herre Jesus, vi takker dig for dit dyrebare forløsningsværk, at du i kærlighed til os, for at sætte os fri, ofrede dig selv og gav det dyrebare blod for vores frihed til at høre sammen med dig og med Faderen, både i tid og i al evighed. Tak for, at der er fuld frihed gennem dig. Du er døren ind til denne frihed. Og vi beder om her, at også denne udsendelse må blive til velsignelse for mange mennesker, der har brug for at vide, hvor vejen går. Tak for din omsorg. Led os her ved din Helligånd og velsign os i det, vi siger og gør i Jesu navn. Amen. Når vi taler om sjælebindinger, eller sjælebånd, så er der nogle bånd mellem mennesker, som er gudelige, altså gode, som er Guds design. Gud har designet os for et sundt, menneskeligt fællesskab. Men der er naturligvis sket noget med syndefaldet, hvor Satan har fået adgang til at ødelægge og skabe, eller skal vi sige, forvrænge det, der skulle være sunde forhold imellem mennesker. Så der er to afgørende forskellige måder at være forbundet på. Der er Guds måde, og så er der Satans måde. En gudelig eller god eller godt sjælebånd, det er eksempelvis sådan et bånd, der bliver mellem en far og hans barn. Det er et bånd mellem dem, som umiddelbart er sundt og godt. I det øjeblik, en far forgriber sig på sit barn, det kan være med vold, altså meget voldsom fysisk vold, det kan også være ved seksuel overgreb. I begge tilfælde, så kommer der en ny binding, som er ugudelig, og det vil sige, at den er destruktiv. Og det er den binding, som kan give adgang for dæmonerne, fordi den ikke er efter Guds vilje, og den i virkeligheden giver plads for både det og den onde. Ugudelige sjælebindinger, De fører et menneske ind i et slaveri. Altså en ond relation, et ondt forhold, som ikke er baseret på kærlighed, men på magt. Det vil i alle tilfælde føre til lidelse, ofte i meget udstrakt grad. Lidelse og sygdom. Og så kan det altså, som sagt, åbne for dæmonisk indflydelse. En form for dæmonisk infektion, kunne vi tale om. Så sker der jo alvorlige skader på familielivet, hvor vi får noget dysfunktionelt ind i familien.
De første personer, som vi som mennesker har sjælebånd til, det er jo vores forældre. Det er der, vi umiddelbart får en positiv og god forbindelse. Men der er ikke nogen af os, der vælger vores forældre. Fordi så har vi måske valgt anderledes end dem, vi fik. Ikke også? Det er noget, der gives os en foræring. Og hvis vi så er i den situation, at de forældre giver os ugudelige sjælebindinger, så bliver det jo virkelig til dyb skade for os. Så kommer der ikke noget sundt forhold til børnene i en sådan familie, som ellers skulle være, det skulle være befordrende for et godt og sundt liv, at der var sunde relationer mellem forældre og børn. Men når det er ugudelige sjælebindinger, så vil det være destruktive forhold for barnet i opvæksten. Med en masse problemer og med meget smerte. Og vi kan sige, at børnene i de tilfælde, de vil få meget, meget svært ved at forholde sig sundt og rigtigt. Ikke bare til deres forældre, men til deres eget liv. De vil få et negativt og destruktivt forhold til sig selv. Og det vil sige, at det er meget, meget ødelæggende. Det er virkelig ondt, kan man sige. Et barns naturlige reaktion på det slaveri, der kommer ved ugudelige sjælebindinger, jamen det vil være at forsøge at flygte fra den smerte og den lidelse, der er i det. Og hvordan kan man flygte fra det? Ja, det er jo så ikke en reel flugt, men det er et forsøg på at flygte. Et forsøg på at dulme den smerte, man har. Og det kan man så gøre med alkohol og med stoffer og med sex, ugudelig sex. Man kan også gribe til vold for at forsøge at dulme det. Der kan være forskellige andre former. Afhængighed vil jo ofte være resultatet. Afhængighed af forskellige slags. Og afhængighed vil ofte give adgang for dæmonerne. Så er det sådan, at vi som mennesker i skabelsens gave fik en fri vilje. Og alle former for misbrug i de tætte relationer mellem forældre og børn eksempelvis, det kan også være andre tætte relationer, de vil altid medføre ugudelige sjælebindinger. Guds hensigt med den frie vilje, det var jo, at den skulle udleves i rammerne for en sund forældremæssig disciplin, hvor grænserne gradvist udvides, hvor man som lille barn jo har brug for meget tætte og tydelige grænser, så kan disse grænser jo langsomt trækkes tilbage, jo ældre barnet bliver, for at kunne vinde den frihed, som man har brug for i sin udvikling som person, altså det vi kalder modningsprocessen, hvor forældrenes greb om barnet løsnes mere og mere, så barnet får mere og mere frihed til at handle
Det er sådan, at Gud ønsker ikke noget menneskes forhold baseret på tvang. Tvang hører hjemme i Satans verden. Vi har tre afgørende udtryk om den måde, Satan arbejder på, som også mennesker gør brug af. Og det er manipulere og og dominere og intimidere. Det er de tre udtryk, der bruges. Intimidere, det betyder at skræmme. Men altså dominere, manipulere, intimidere. Det er Satans måde. Og hvis mennesker bruger den over for dig, så ved du, at det er ikke af det gode. Det er fjendens måde. Det er destruktivt. Fordi friheden er den måde, kærligheden kan fungere på. Derfor vil Gud aldrig bruge tvang. Han vil aldrig bruge dominering, eller manipulering, eller intimidering. Han ønsker ikke, at nogen skal være tvunget, hverken ind i forholdet til ham, eller i forholdet til andre mennesker. Det skal være et frit forhold. Han ønsker, at vi gennem tro på Jesus helt frit kan vælge at gå ind i et pagtforhold til ham. At have sådan et pagtforhold til Gud, er sådan set Guds hensigt og mening, men det skal være i fuld frihed. Og det er jo det forhold, som synden så har ødelagt. Vi må altid respektere andres frie vilje. Og aldrig forsøge at dominere og kontrollere og undertrykke andre menneskers vilje. I Samuel, 1. Samuel 15:23 nævnes udtrykket, at det er trolddoms synd at dominere. Gør vi det, så vil vi påføre barnet omgående ugudelige sjælebindinger. Og så baner vi så at sige vejen for demonisering af det barn. For et barn er det jo så vigtigt, at når man bliver moden til det, at tilgive og ære sine forældre. Forældre kan have handlet dårligt og forkert overfor barnet. Men som der står, hævnen tilhører Gud. Vi skal ikke hævne os på vores forældre. Vi har brug for at tilgive vores forældre for de synder, de har begået imod os. Fordi det sætter os selv fri at tilgive vores forældre. Der kan man sige, at tilgivelse og indre helbredelse går hånd i hånd. Det afgørende, det er, at alle ugudelige sjælebindinger, de kan brydes ved forbøn før udfrielse. Det vil sige, at man kan bede om tilgivelse for forfædrenes synder, bryde de forbandelser, der er medført, hvorefter at udfrielsen kan finde sted. Der er jo relationer eller forhold til mennesker, som er dybt skadelige, ikke bare i forhold til forældre, men til mange andre i vores liv, kan der være usunde relationer. Når vi kigger på seksualitet, så er det jo en afgørende aktivitet i vores liv. Det taler vi ikke så meget om,
når vi tror på Jesus, men i virkeligheden, så er det et område, vi burde tale meget mere om, sådan at vi får maksimal tryghed og frihed på det område, at vi har orden på det område i vores liv, og ikke er fanget der. Når vi taler om seksualitet, så har Gud et ganske bestemt design, at seksuel udfoldelse, det er en mand og en kvinde i monogamt, livslangt forløb. Det er Guds design. Det er klart. Det er helt tydeligt. Og der er en kendt britisk etnolog og antropolog, som hedder J.D. Unwin. Han er jo selvfølgelig død for mange år siden, men han skrev noget i 30'erne i forrige århundrede, altså 1934. Skrev han en bog om sex and culture, altså seksualitet og kulturen. Han havde undersøgt 86 kulturer, hvor sex var højt udviklet. Han havde egentlig ikke forestillet sig, at han skulle komme til at se det, han kom til at se. Men han måtte konkludere, at der er ikke noget højt udviklet samfund, som kan overleve seksuel eftergivenhed. Og i vores samfund, der fik vi det, man kalder seksuel frigørelse, altså seksuel eftergivenhed, det fik vi i efterkrigstiden, altså efter 2. verdenskrig. Og det kom rimelig hurtigt efter, det kom i høj grad i 60'erne, og vi kender alle til ungdomsoprøret osv. Hvilket betød, at mennesket ligesom kom ud af det faste mønster, man havde haft, om at seksualiteten hører til i ægteskabet, og at man ikke skal have seksualitet eller seksuelt samvær før ægteskabet. Det han så, det var, at en højt udviklet kultur, den bryder sammen, når der kommer seksuel eftergivenhed. I løbet af 3 generationer vil den kultur gå i opløsning. Og vi er sådan set meget tæt på at være 3. generation i den kultur, som er seksuel eftergivende. Hvilket jo betyder en total undergravelse af vort samfund. Og hvis ikke vi omvender os fra det, jamen så vil vores samfund jo havne i et diktatur i en eller anden forstand, fordi ingen kan styre tingene mere. Det vil gå ud over alle grænser med moralsk forfald til følge. Hvis vi derimod har monogami og kyskhed, siger J.D. Unwin, så vil det få samfundet til at blomstre. Det var altså hans konklusion på de undersøgelser, han havde lavet. Hvis vi nu kigger på, hvad det betyder, hvis mennesker har seksuelle partnere uden for deres ægteskab, så er der straks tale om et ugudeligt forhold. Og det kan godt være, at man afslutter det forhold, men det er jo sådan, at et hvert samleje betyder en forening af de to. Paulus taler om det i forbindelse med prostitution, at har man
seksuel omgang med en prostitueret, jamen så bliver man et kød med den prostituerede. Det vil sige, sjæl og ånd, så at sige, er involveret i det der forhold. Selvom man bryder det fysisk og fjerner sig fysisk fra hinanden, så vil forholdet bestå. Det vil stadigvæk være der. Det åndelige og sjælige forhold vil stadigvæk være aktivt. Og det betyder jo, at i dag, hvor mennesker har måske mange, måske 100 forskellige seksuelle partnere, jamen så har man delt sig ud til alle de mennesker der, og ved til sidst ikke, hvem man selv er. Og dertil kommer, at disse forhold stadigvæk er aktive, selvom man fysisk har forladt dem. Det betyder, at der kan ske overføringer, åndelige overføringer. Det vil sige, at der kan ske dæmoniske overføringer fra de personer, man har haft et seksuelt forhold til, som man er bundet til. Den eneste løsning på det, det er, at man får forbøn til befrielse for disse ugudelige sjælebindinger, så de bliver opløst. Det kan kun ske ved forbøn i Jesu navn. Og det er klart, at forudsætningen er, at personen kommer til tro på Jesus og følger ham personligt. Ellers vil det ikke have nogen virkning overhovedet, så vil det ikke komme til at fungere. Men at forbrudt disse bindinger betyder så også, at man forbrudt adgangsvejen for dæmonerne gennem de seksuelle partnere, man har haft i tidens løb. Så det er faktisk noget meget afgørende, at man får taget det der opgør. Og når mennesker har haft ugudelige seksuelle forhold, så vil de jo i et eller andet omfang blive fyldt med skyld og frygt. Og i den forbindelse skal vi jo være klar over, at der findes masser af ånder af skyld og frygt i forbindelse med ugudelige sjælebindinger, som kan invadere en person. Og det vil sige, at man får en voldsom belastning i sit liv. Og man får det psykisk, og selvfølgelig også åndeligt dårligt. De skader, der er sket, der er det vigtigt at huske på nogle afgørende ting, for når vi taler om, at det er afgørende, at du har et personligt forhold til Jesus, for din frihed afhænger helt af ham, at du har det der personlige forhold. Så skal vi have nogle ting på plads, og det er i Johannes kapitel 8, vers 1-11, er der en episode, hvor de kommer slæbende med en kvinde hen til Jesus, og hun er grebet i hor, det vil sige, at hun har haft et ugudeligt seksuelt forhold. Og de siger, jamen Moseloven siger, at vi skal stene hende. Og Jesus afviser ikke, at hun er skyldig. Men han foreslår den klare regel, at det skal være en, der uden synd, der kaster den første sten. Og der var kun en, der var uden synd, og han kastede ikke med sten. Så der blev ikke kastet nogen sten imod den her kvinde den dag. Og de slap jo deres sten en efter en og forsvandt. Og så står Jesus tilbage med kvinden og spørger, var der ingen, der fordømte dig? Nej, svarer hun. Og så kommer det vigtige, som det er vigtigt for dig at altid være klar over. Heller ikke jeg fordømmer dig, sagde Jesus. Så du kan vide,
Fordømmelse kommer ikke fra Jesus. Hvor kommer den så fra? Ja, den kommer først og fremmest fra Satan og dæmonerne, og den kommer fra andre mennesker. Der vil du kunne møde en masse fordømmelse. Men Jesus slutter ikke der, for han vil hjælpe den her kvinde til frihed. Så han siger, gå bort og synd ikke mere. Det vil sige, tag et opgør med synden i dit liv, for det er synden, der giver fjenden adgang. Det er synden, der ødelægger dit liv. Så gør op med den. Og der er kun én vej for os at gøre op med synden, og det går til Jesus og bede om tilgivelse for dine synder. Tilgiv mig, Herre, jeg har syndet imod dig. Og vil du rense mig fra al min synd? Og det er klart, at når Jesus kan sige det på den måde, så er det jo fordi han selv går ind og bærer al verdens synd, som der står. Se, det er Guds lam, som bærer verdens synd i kapitel 1 i Johannes evangeliet. Vers 33, så vidt jeg husker. Men det afgørende, det er altså, at skal du være fri, så er du nødt til også at have dette personlige forhold til Jesus. Have udleveret dig, overgivet dig til ham og følge ham og have det intime fællesskab med ham. Så friheden ligger i at vende om fra dine synder, vende om til Jesus og gøre op sammen med ham. Gøre op med synden i dit liv. Dybest set er det jo enkelt, men det er klart, at det er alvor. Det er ikke noget, du kan tage let på. Du er nødt til virkelig, kan man sige, at være en smule desperat efter at få den frihed, Jesus har til dig. Hvad med før ægteskabelig sex? For hvis nu mennesker har bestemt sig for, at de gerne vil giftes, er der så noget i vejen for, at de godt kan have før ægteskabelig sex? Og der ved vi erfaringsmæssigt, at det er problematisk. Det er faktisk ugudeligt. Det er det, der kan give adgang og give adgang for dæmoner og give problemer for det menneske. Det ved vi erfaringsmæssigt. Så derfor er det vigtigt, at man holder sig på måtten, altså afholder sig fra seksuel omgang før ægteskabet. Fordi du kan sagtens have det, men du kan så også komme til at opleve, at du får alvorlige problemer, også selvom du efterfølgende giftede dig. Så der er kun én vej til frihed, det er, at hvis det er seksuel synd, så bed om tilgivelse og få renselse for at, og hvis det så har givet adgang for de underordnede, hvilket vi i nogle tilfælde ved, at det gør, jamen så er du nødt til også at have udfrielse fra det, fordi det vil give dig problemer. Og det er jo mange forskellige ånder, der kan være involveret. Det kan være begærsånder, det kan være ånder af sygdomsånder, og det kan være dødsånder, det kan være frygtsånder, ånder af perversitet osv. Der går mange involveret i at ødelægge dit liv, hvis du giver plads for før ægteskabelig sex. Så er der spørgsmålet om seksualitet, som er problematisk, selvom man lever i ægteskab, så er det ikke nødvendigvis sådan, at forholdet er sundt. Og det vil jo være sådan, at Guds design er, at det skal være et glædes- og kærlighedsfyldt samliv. Det er Guds design. Det er meningen.
Det er hans formål med forholdet. Med maksimal tillid og gensidig respekt, hvor du oplever værdsættelse, opmuntring og harmoni i det seksuelle forhold. Men det kan jo i mange tilfælde jo ikke lykkes, fordi det måske allerede på forhånd er ødelagt. Det kan vi vende tilbage til. Men det vigtige er, at er du i et seksuelt samliv, så er der nogle ting, som du skal afholde dig fra, for ikke at ødelægge det. For i Guds design, så er der ikke plads for, at man dominerer i forholdet. Eller manipulerer, eller intimiderer. Det var jo Satans kendetegn. Så snart du gør det i et seksuelt forhold, så ødelægger du straks forholdet, og du giver plads for, at fjenden kan invadere. Hvad nu, når vi taler om forholdet mellem forældre og børn? Hvordan skal det være? Gud har en klar formel og klart design for det. At der bliver givet plads for barnets gradvise frigørelse under udviklingen i forholdet mellem barn og forældre. Og det vil sige, at forældrene skal være opmærksom på langsomt at give slip på myndighed over alle områder i barnets liv. Hvis der er forældre, som fastholder deres barn og ikke vil give slip på dem, så gør de enormt stor skade. Og jeg har set, at det invaliderer faktisk det barn. Det kan som voksen ikke få en færdig udvikling af sit liv. Der er noget, som er underudviklet i dets liv. Netop fordi det sker, så lever barnet som voksen under sine forældres, morens eller farens kontrol og styring. Og det er selvfølgelig ikke okay. Det er ikke i orden. Og det giver helt tydeligt mulighed for, at dæmonerne får adgang. I forbindelse med dette, så vil jeg nævne et eksempel, som kan give os et indtryk af, hvor svært det faktisk kan være i en familie at komme til at opleve, at et barn bliver udsat for voldsom lidelse, som i sidste ende viser sig at være dæmonisk inficeret. Det drejer sig om en familie, som jo lever som det, man kalder kristne. Men problemstillingen er, at de jo dybest set har levet i et kirkeligt miljø hele deres liv, men aldrig fået et personligt forhold til Jesus. Og det betyder jo så, at deres kristendom, jamen, de kender Bibelen og kan måske citere den udenad og så videre, men de mangler det personlige samspil med Jesus i deres liv.
Så de har så at sige ingen gavn af det forhold til Jesus, fordi det ikke er levende. Det fungerer ikke. De bliver gift og får et barn, og på et eller andet tidspunkt kommer der problemer i det barns liv, som viser sig at blive meget voldsomme. Det går i retning af, at barnet ikke får noget sprog, kun lyde, og så er det meget voldsomt udadreagerende med voldsomme raserianfald og voldsomme fysiske udfoldelser med at banke hovedet ind i væggen og indtil der går hul i væggen osv. Og giver sig af med og i det her tilfælde at bide i alt, hvad der hedder gummi, og æde af det, plus nogle andre ting, jo, som ikke hører til fødemidler. Og de er selvfølgelig ulykkelige, de her forældre, men hvad gør man i den der situation for at hjælpe sit barn? De ender derhenne, hvor de til sidst må føle sig tvunget til at gå til nogen, der kan komme med en diagnose for det her barn, og får stillet en diagnose, som hedder infantil autisme, eller klassisk autisme, hvilket er en meget voldsom begrænsning for et barns udvikling. Og de får at vide, at der ikke er nogen helbredelsesmuligheder. De kan få tilbud om hjælp på forskellige måder, men det giver ikke nogen reelle løsninger og problemstillinger, og det er voldsomt belastende for deres liv og deres ægteskab. Og det er først i forbindelse med, at det er moren, der kommer i kontakt med en gruppe i USA, som er en rådgivningsgruppe, en kristen rådgivningsgruppe, som hedder Gospel Revelation Ministry. Og det er i staten Texas. Og der får kvinden jo i hvert fald hjælp til sit personlige gudsliv, og få det sat det på plads. Blandt andet, man skal måske lige sige, at det her team, der kommer, der er der nogen, der beder for det, der sker. Der er nogen, der sørger for at finde skriftsteder til det, der sker. Og så er der nogen, der taler med personen om personens liv, og om hvad der kan gøres i den der situation, og der også kan gives forbøn i sidste ende. Men det er altså et bredt team, der arbejder på opgaven, og hvor kvinden får at vide, at du bliver nødt til at gøre op i dit liv og få et personligt forhold til Jesus. Og det indebærer for eksempel, fik kvinden ved, at du skal tilgive, eller du skal bede dine forældre om tilgivelse. De forsøgte så at få et samvær med et møde med forældrene, men det mislykkedes, hvor det går så til galt. Hun får ikke tilgivet sine forældre. Og lederen siger til ham, vi kommer ikke videre. Du kommer ikke videre i dit liv, før du går hjem og tilgiver dine forældre. Fordi det kunne hun se, at det var den store blokering i den persons liv. Og det første, da hun har tilgivet sine forældre, jamen så bliver der åbnet for den frihed, som hun havde brug for. Og så bliver det så nævnt på et tidspunkt, får hun besked fra det her team, at de godt vil komme og bede for hendes søn, som jo er alvorligt handicappet. Og hun tror ikke en døgn på, at det er noget, der kan lade sig gøre,
fordi det er, har hun fået vidt, det er fuldstændig håbløst, det er umuligt. De må se i øjnene, at han skal på institution og, og flyttes hjemmefra, for de kan ikke holde styr på ham. Så hun er ikke positivt indstillet over for det der med forbøn. Men på en eller anden måde, så lykkes det så alligevel at mødes med denne her, det her team, som siger til hende, vi har fået klar besked fra Gud om, at der er helbredelse for denne her dreng. Og for at gøre det ganske hårdt, jamen, så ender det jo så med, at de beder til udfrielse for drengen her. Og så, han har jo ikke talt i al den tid, de har kendt ham, og nu er han 4,5 år. I det øjeblik, at han bliver udfriet, så råber han af sine lungers fulde kraft, kom tilbage, kom tilbage, kom tilbage. Så der er åbenbart noget, der har sluppet ham. Men det mærkelige er, det er første gang, han overhovedet bruger ord på den måde der. Så de blev dybt chokeret, de her forældre, men blev klar over, at det er en afgørende vending i deres barns liv. Og drengen bliver i sidste ende fuldstændig fri for den her autisme, som lå ind over hans liv, som jo i virkeligheden var dæmonisk belastning af drengen. Men det er dybt alvorligt, fordi som de siger til ham, du kan godt bruge Jesu navn, men du kan ikke bruge det letfærdigt. Det vil sige, hvis ikke du har det der tætte forhold til Jesus og tillid til ham, så kan du ikke bruge navnet effektivt. Du er altså nødt til at have et troværdigt forhold til Jesus, for at du kan få det, som der er brug for i den der situation. Du kan læse om det i bogen. Hun hedder Karen, og hun har skrevet en bog, der hedder Defying Autism, altså trodse autisme. Den er selvfølgelig på engelsk eller amerikansk, så det er der, du kan finde den, hvis du vil søge efter den. Det er jo ikke ens betydende med, at al autisme har med dæmoner at gøre, men muligheden er til stede. Og i det her tilfælde opnåede drengen fuldstændig frihed, selvom det var en længere proces, som tog noget tid, så var den afgørende situation, det var dengang, de bad til udfrielse for ham. Men det blev fuldt op, til han havde fuld frihed, som man har i dag. Det var ordene, og vi siger tak og ønsker alt muligt godt og velsignet til jer i vor Herres Jesu Kristi navn. Amen.